Hvis du har et problem, der skal løses, eller en sag, du gerne vil have fremmet igennem din interessevaretagelse, så skal du ud og finde de mennesker, der kan hjælpe dig med det. Du skal også finde dem, der træffer de beslutninger, som din sag er afhængig af. Mange af dem vil være politikere. Politikere, de drevet holdninger. Politikerne har en interesse i at få fremmet deres holdninger. Når man laver professionel interessevaretagelse, så er det vigtigt at kunne afdække holdningerne. Det er vigtigt at kunne afdække interesser. Det er vigtigt at forstå, hvad der kan lede hen til den vigtige og gode samtale. Det kan du lære her på Public Affairs-uddannelsen.